Jeg hedder Peter Stabell. Jeg er direktør for Vordingborg Biofuel. Vi er et udviklingsprojekt, der arbejder på at bygge et af verdens største biobrændstoffabrikker på havnen i Vordingborg. Et af vores primære råvarer til at lave det her biobrændstof, som vi vil, det er halm. Og Vordingborg ligger et område syd på Sydsjælland, hvor der er kendetegn ved, at vi har rigtig, rigtig meget halm, overskudshalm. Samtidig så er Vordingborg havn god derved, at den er dyb, vi kan komme ind med skibe, og der er et erhvervsmiljø omkring det, som passer til den type virksomhed, som vi vil lave. Så det handler om logistik i forhold til at komme af med vores varer, være i nærheden af råvarerne, og samtidig være i en kommune, Vordingborg, der har en grøn profil. Biometanol fremstilles af halm, der gennem en gæringsproces omdannes til biogas. Der sættes strøm til biogassen, der nu omdannes til flydende biometanol. Biometanolen anvendes som brændstof til skibe, lastbiler og fly. Vordingborg Kommune har en grøn profil. De tænker langsigtet i forhold til implementering af grønne energikilder. Vi skal bruge halm som primær råstof. Det sekundære råstof til vores produktion er strøm. Der er mange vedvarende energianlæg på vej i Vordingborg Kommune, og der er generelt positivt erhvervsklima for den grønne omstilling.